folkens, så velkommen her og spiller mig og min lillebror. Ja, vi er sammen. Ja. Det... Og vi teamer inde under Deathmatch. Victor, hvor er du? Nej, vi er sammen. Der er hold. Nej, det er Team Deathmatch. Det er mod hinanden. Eller Deathmatch, det er mod... Bag dig, bag dig. Er du? Bag mig. Hvad hedder Det er du? sgu da ikke mig. Er det ikke? Nej, jeg har sådan en skin, som... Hvor står du henne? Jeg har sådan en heks... Står du i køleskabet? Jeg har et blåt heksekostyme. Hey! Ja, nu er der ikke mere. Hey, jeg ved, hvor du er. Du er dødelig, har jeg ret. Mhm. Mandlig. Nu står Hvor er jeg du? bag en sniper. Jeg står bag en sniper. Okay, jeg ser dig. Jeg fik killersassing igen. Jeg kill Victor, jeg har. igen. Hvor? Pas på! Bag dig. Bag mig. Stop, det er mig. Bag dig. Hey! Au. Pas på ham der. Tak. Hvor er du? Nu Nej. har din der gunner, tak. Hvor du redder Hvor er du? Jeg blev headshotet bagfra. Hey, Victor. Hey, der bag. Hey, hej. Victor, kan du se mig? Ah. Godt. Det er mig. Yay. Okay, Victor, pas på ham der. Jeg skal have ham som kill. Ham der er inde i køleskabet, han er min. Nå, han døde. Nej, han gjorde ikke. Han er min, ham der løb der. Han vil tjekke han. Ja, ham fik jeg. Nej, det var mig, der fik ham. Nej, vi fik killersassing. Desværre fik du ikke killet. Hallo, hvor står du henne? Pas på. Double kill. Fik du snyd? Puh. Puh. Ja, sådan der. Nej, jeg døde. Okay, jeg er henne ved komfurtingene. Ham der nede på stolen, han er fandme. Hvor er du? Jeg er her over ved en radio. Victor, jeg har. Jeg nakker lige en dum. Eller næsten. Victor her. Du må ikke skyde mig. Jeg prøver at nakke Jeg den prøver der at nakke ham her. idiot. Hjælp, jeg dør. Hvorfra? Derfra. Hvor er du? Jeg sigter helt. Måske er der lidt baggrundsmusik. Victor, hvor står du? Ligesom i den, vi lige prøvede at lave, som vi ikke skulle lægge ud, fordi det var dårligt. I min Minecraft-verden. Okay, 3, 2, 1. Okay, nu er vi i gang. Ny bane. Match 5. 11 trækket. Jeg fik 11 fratrukket. Okay, næste bane. Det er meget lidt. Og du fik penge og alt muligt. Ja. Kom. Hey, Peter. Hey, Så, far. Du skød mig. Nej, jeg gjorde ikke. Gjorde jeg? Umbart. Hey, var det dig? Du må ikke skyde mig. Jo, jeg må så. Du skød mig. Okay. God battle. Ham deroppe, han skal dø. Der blev nogle fjender. Der var 3 heroppe, hvor jeg døde. Og den her, den kan godt skyde igennem nu. Kan den snu. Og skal have en gun, der kan skyde igennem muren. Hey. Jeg døde lige. Okay, folkens. Tusind tak, fordi I gad så med. Vi klipper simpelthen videoerne sammen. Så, Nej, vent. okay, vi er tilbage. Okay, der er alligevel kun 8-6 sekunder tilbage i kampen. Men jeg ligger på en førsteplads, så det er fint nok. Så i førsteplads, victory. Det var deathmatch, alle mod alle. Så jeg vandt. Okay. Og det bliver vi bare så ved med, eller hvad? Headshot. Og jeg skulle gerne få et kill igen. Kan vi ikke lige dræbe ham der? Okay, så får han bare en AFK. En machine gun. Og så får vi lige lavet den her. Oh.
Han skulle gerne være klar nu. Lige til at dræbe ham her. Det var noget. Hey, you! Nej, så skal han love. Så har han ikke mere ammo. Nej. Det var sgu da ikke så godt. Det var ikke så godt. Jupsi. Vi skulle jo den her vej. Tilbage. Hey you. Tilbage. Damn. Okay, vi skal stadig på den første. Det er godt. Det er godt. Iskoldt køleskab. Yes, så kommer vi derop. Også i iskoldt køleskab, så kommer jeg op. Au. Er det dig? Boom, headshot. Au. Jeg dør en del gange, men jeg vinder også. På grund af det er så nemt. Nej, hvor blev hun af? Men de står bare ellers sammen og hopper derovre, hva'? Jeg skal give dem hopperier. Nej. Ja, tak. Ryger. Headshot. Ved du hvad, du når ikke at dræbe ham. Men det gør jeg også. Håber jeg. Og det gør jeg ikke. Jo. Au. Hvem skyder mig? Er det dig dernede? Er det dig der? Au. Okay. Han var sur, ham der, tror jeg. Stop nu med at skyde mig. Jeg vil ikke dø. Au. Det jeg hader ved Pixel Gun, det er ens pistol skal have. Okay, det skal de i de fleste spil. Man tager evigheder fra den her pistol. Og det er bare min lykkepistol. Altså, det er nok derfor jeg vinder hele tiden. Jeg kan ikke klare mig uden den her. Au. Hey. Jeg vil ikke have noget med jer at gøre. Okay, jeg vandt. Igen. Og det gør jeg hele tiden. Man tjener godt. 6 kroner per gang. 2 ture, så har man langt over 10 kroner. Eller sådan tjent 12 kroner. Hey, den vil jeg ikke lige. Helst ikke koppe ind i. Ja, okay, du døde selv. Det var godt, det der er lavet. Der vil jeg helst ikke have med mig at gøre. Shit, jeg trykker på skydeknappen. Kan vi gøre det igen? Nej, det kunne vi ikke. Bum. Hello Kitty var lige joining. Hello Kitty. Au. Og Sørensen. Hey you. Hey sis. Au. Jeg kan ikke se noget. Rut.
Bum. Au. Wow, han er god, ham der. Han skal dø. Yes, jeg fik ham. Eller jeg fik i hvert fald et kill. Hvordan er du kommet derop? Player. Au. Kom så. Wow. Hey, dig. Hey, player. Hvor er du? Nå, skal I dø, drenge? Ja, det skal jeg. Han er ikke særlig god til at hoppe ham her. Au! Wow! Bum. Bam! Bam! Hey, you. Nej. Dumme køleskab, mand. Ej, så disconnecter han. Bum! Du lærer det. Do you have to be killed? Vil du blive killet? Yes. Au. Døj! Ja, jeg skal dø. Yay. Yeah, woohoo igen. Jeg har en ny pokal. Wow, man rører hurtigt i level up. Snydgame. Ups. Hallo, folk. Stå nu stille. Tak. Nå, så hopper vi her. Det er så irriterende, at man ikke kan hoppe på den der. Kan man lige tænke. Jeg var så tæt på. Okay, så prøver vi så at dræbe ham der. Det gjorde vi så ikke. Hey, der er en der. Som jeg tror, jeg kan dræbe. Jeg spawnede godt, hva'? Hey, you! Au! Ham skal jeg ikke have noget med at gøre. Au! Jo. Jeg sagde nej. Jeg har meget lavt liv lige nu, så... Men med... Enten skal jeg finde liv. Og vi lige har dræbt ham her. Det var så ikke også. Okay, kan man ikke dræbe ham der? Det tror jeg ikke. Men kan du dræbe ham der?
det der, det sker bare ikke. Okay, jeg er stadig på førstepladsen. Jeg kan lige så godt bare gemme mig. Ej, det var man ved at gå derind. Okay, hvem skulle så lige vide det? Åh nej, åh nej. Wow, boom! Au, au, au. Kan du ikke lige dø? Det er meningen, du ikke skal dræbe mig. Og det er meningen, I skal dø. Utroligt, jeg kan vinde over så mange. Altså, det er for nemt. Han døde selv. Jeg dræbte hinanden. Hey, dig. Skal jeg lige nok dig? Ja. Bare sådan der. Okay, lad mig se. Dø dig der, Jay. Jay. Hey, you. Hey, dig. Skal jeg ikke have noget med at gøre? Igen. Yay. Jeg har nogle dårlige pokaler. Okay, jeg skal bare lige vinde nogle gange. En gang mere, så skal jeg vinde. Så er jeg level 6. Level 6. Yes. Jeg er så pro, mand. Iskoldt. Hey, prøver du på at dræbe mig, men det må du ikke. Good try. Jeg tror, de bliver sure. Og der er kun 4 med mig. Så 3 ud over mig. Nej, det er dernede igen. Jeg fik et chok. Du har bare intet med mig at gøre. Du var nem at dræbe. Au. Godt så. Bum. Lige dit fjæs. Det er nok derfor, man kalder det fjæs-shot. Nej, man kalder det headshot. Godt. Det er sjovt at se mig dø, men det er sjovt at se mig dræbe nogen. Det er derfor, vi gør det hele tiden. Jeg vinder hele tiden. Det er sjovt at se mig vinde. Ja, det er nok derfor, jeg gør det. Står du der, hva'? Au, Det gælder om at reagere hurtigt, hvis man bliver skudt en gang. Han var dårlig. Hej, freedom fighter. Jeg dør hver gang sådan. Hvor er det sørgeligt. Måske det er dumt at stille os et sted, hvor der spawner folk. Hey, dig der er safe. Nå, det kunne man ikke. Okay, skal vi prøve noget? I believe I can fly. I believe I can jump. Okay, nu prøver vi noget sygt. Er I klar? I believe I can fly. Wow, vi klarer det. Wow. Og dræber vi ham her. Fuck, det var sygt det der.
Og dig. Pæum. Ej, så skal den load. Reloade. Hey you. Kan vi ikke lige nok lige headshotet? Lige hold. Har du fået stress, så gå til mig, fordi så kan du dø. Eller falde ned i endenheden. Og 3, 4, 3, 2, 1. Og vi er i gang. Vi vandt. Ved du hvad, folkens? Jeg har ikke andet at sige end 1000 gange mange tak, fordi I gad så med. Og hej.